Danske soldater er i gang med deres afsluttende øvelse. De skal være instruktør på det næste hold soldater, der skal udsendes til Irak. Instruktørerne er eksperter inden for deres fagområder, og de er vant til at undervise. Men nu skal de lære, hvordan de skal undervise folk med en helt anderledes baggrund og kultur. Først og fremmest så har vi jo både haft tidligere sprogofficerer og tolke til at lave det her, ligesom prøve at undervise os i kulturen, i den irakiske kultur. Og vi får rigtig meget hjælp fra de tolke, vi har, som mange af dem er jo civile tolke. Og de hjælper os meget med at prøve at forstå den irakiske soldat, og ligesom hvordan han tænker. But there are of course a few things that you can do to make it easier for him. Det danske bidrag til missionen Operation Inherent Resolve er på knap 200 soldater. De skal undervise de irakiske soldater i blandt andet skydning, førstehjælp og hvordan man forholder sig til vejsidebomber. Irakerne på øvelsen her, de bliver spillet af konstabelelever fra den kongelige livgarde. Eleverne har fået besked på at opføre sig som alt andet end veldisciplinerede danske soldater. Vi har bedt momentstyrken om egentlig at ikke at lave ballade, men måske være lidt forstyrrende i undervisningen. Tag sin mobiltelefon frem, tænd en cigaret, spis en chokoladekiks, ret sit fokus et helt andet sted hen, end på det, der reelt foregår i undervisningssituationen. Det udfordrer instruktøren, fordi det er han jo ikke vant til. Det er jo noget værre, når vi gør det herhjemme, så det påvirker os lidt mere herhjemme, men det er jo fint nok, at man prøver det, inden man kommer ned. Vi har nogle rigtig kompetente tilbagemeldere på os, som har været afsted og været ude for de her situationer, og de hjælper os ligesom igennem de her episoder, så vi er bedst rustet til at komme afsted. Et andet element i øvelsen handler om, hvordan man bedst underviser irakerne. Det skal være praktisk, og det skal være håndgribeligt. Erfaringerne fra tidligere hold, i hvert fald hvad jeg selv har set, det er, at irakerne er rigtig, rigtig dygtige til at lære gennem deres hænder. Så kan vi vise dem et eller andet, som de bagefter kan kopiere. Jamen så har vi altså en rigtig, rigtig stejl læringskurve. Det er noget, der virker. Og sergeant Thorsted tror også på, at han, uanset de kulturelle forskelle, kan gøre en forskel i Irak og gøre de irakiske soldater bedre. Jeg glæder mig personligt rigtig meget til at komme afsted. Jeg håber, jeg kan komme ned og give de her irakere noget viden, som kan hjælpe dem i deres daglige arbejde. Og jeg har nogle kompetente mennesker med mig, som også glæder sig rigtig meget. Så det bliver helt sikkert rigtig godt.